Vi vil vise sætningen om medianer i trekant ved hjælp af vektorer. Og den sætning, vi vil vise, den siger, at i en trekant skærer de tre medianer hinanden i samme punkt, som vi kalder T, og skæringspunktet deler hver af medianerne i forhold 2:1, regnet fra vinkelspidsen. Og vi vil også vise, at hvis trekanten har hjørnepunkterne A med koordinaterne A1, A2, og B med koordinaterne B1, B2 og C har koordinaterne C1, C2, så får skæringspunktet mellem medianerne de koordinater, der står her, altså A1 plus B1 plus C1 tredjedele og A2 plus B2 plus C2 tredjedele. Lad os prøve at vise sætningen. Så vi skriver lige bevis. Og vi starter lige med at tegne en trekant her. Lad os for eksempel sige, at nu vender den på den her måde. Vi har en trekant her. Og lad os sige for eksempel, at A det er punktet hernede, og B ligger her, og C ligger her. Og så, da vi regner et koordinatsystem, så skal vi lige et eller andet sted have et origo. Et nulpunkt for vores koordinatsystem. Vi kan også lige tegne koordinatsystemet her. Sådan der, så O ligger der. Og det sætningen siger, det er altså, at medianen, hvis for eksempel vi tegner en median fra vinkelspids A, så skal vi have midten af BC her, det kan vi kalde M, og så skal vi tegne medianen over her. Og så siger sætningen altså, at hvis vi tegner de andre medianer, så skærer alle tre medianer hinanden i et punkt, der ligger i forhold 2:1, regnet fra vinkelspidsen. Så det vil sige, at vi skal herhen, sådan at det stykke her fra A til, og det kalder vi så for T, det er dobbelt så langt som fra T til M. Så vil alle medianer gå igennem det punkt T. Det vil sige, at hvis jeg tegner en median her fra B, så vil den også gå igennem, og en median her fra C, den vil også gå igennem. Lad os prøve at bevise, at det er rigtigt. Og det gør vi ved hjælp af vektorer, så vi vil gerne finde stedvektoren til punktet T, altså OT-vektor. Og der starter vi lige med at indskyde A. Punktet A bruger indskudsreglen, så at komme fra O til T, det er det samme som at sige OA-vektor plus AT-vektor, kan vi se. Så det er OA-vektor plus AT-vektor. Og nu bruger vi så, eller antager vi så, at sætningen er korrekt, så AT-vektor, den må jo så være 2/3 af AM-vektor. Det er samme retning, men vi ved, at AT-vektor, den er kun 2/3 af AM's længde. Så OA-vektor lader vi lige stå, men så i stedet for AT, så siger vi lige, at det er det samme som 2/3 af AM-vektor. Og igen lader vi lige OA-vektor stå, plus 2/3. Og så forbindelsesvektoren fra A til M, der har vi jo tidligere set, at den kan vi altid finde ved at sige sidste punkt stedvektor, altså OM-vektor, og så minus OA-vektor. Det så vi dengang, vi skulle udlede formen for forbindelsesvektoren, at vi skal sætte sidste punkt stedvektor minus første punkt stedvektor. Så finder vi en forbindelsesvektor. Og hvis vi lige regner videre, det er jo det dejlige ved vektorer, vi kan bare regne som om det var tal, så vi ganger lige 2/3 ind i parentesen, så står der 2/3 OM-vektor minus, og så 2/3 OA-vektor. Og OA-vektor minus 2/3 OA-vektor, det må jo være det samme. Altså 1 minus 2/3, det må være 1/3 tilbage, så der er 1/3 OA-vektor plus 2/3 OM-vektor. Sådan der. Og så M, det er jo midtpunktet af B og C. Og dengang vi så på beviset for, hvordan vi fandt koordinaterne til midten, der så vi, at, det kan vi godt lige skrive herover, at OM-vektor, når den lå midt mellem B og C, så kan vi finde den ved at sige en halv gange, og så stedvektoren til B plus stedvektoren til C. Det var det, vi så koordinater. Dem kunne vi finde ved at
og plus de enkelte koordinater, altså første koordinaten, så divideret med 2, og anden koordinaten divideret med 2. Og samlet kan vi altså skrive det sådan der. Så hvis vi lige regner videre her, så står der altså, først så står der en tredjedel OA-vektor. Det gør vi ikke noget ved. Så står der plus 2/3, og så i stedet for OM-vektor, så sætter vi det her ind. Så det er gange en halv, og så OB-vektor plus OC-vektor, eller 0C-vektor. Og vi kan lige se her, 2/3 gange en halv, der kan vi sådan set forkorte vores total væk, kan man sige. Fordi vi ganger 2 brøker ved at sige tæller gange tæller og nævner gange nævner, og så kan vi forkorte med 2. Så alt i alt, så står der altså en tredjedel OA-vektor plus, og så står der en tredjedel, og hvis vi ganger ind i parentesen, så bliver det en tredjedel OB-vektor plus, og så en tredjedel OC-vektor. Okay, der kan vi jo sætte en tredjedel udenfor, hvis vi vil, så der står simpelthen en tredjedel, og så står der OA-vektor plus OB-vektor plus OC-vektor. Men det betyder jo, at de tre punkter, de indgår jo fuldstændig symmetrisk her, og vi er egentlig kun gået ud fra vinkelspids A. Og på grund af symmetrien, så hvis vi jo går ud fra vinkelspids B, så vil vi jo få præcis det samme resultat. Og tilsvarende, hvis vi jo går ud fra vinkelspids C. Så uanset hvor vi starter henne, altså hvilken median vi kigger på, så får vi det samme resultat. Og det må jo betyde, at de tre medianer, de må skære hinanden i netop det her punkt T, der ligger i forhold 2:1, regnet fra vinkelspidsen. Så vi har nu vist den første del af sætningen, at de tre medianer, de skærer hinanden i samme punkt, og det skæringspunkt, det deler hver af medianerne i forhold 2:1, regnet fra vinkelspidsen. Og vi har faktisk også vist den sidste del, fordi vi ved jo, at koordinaterne til punktet T, det er det samme som koordinaterne til stedvektoren. Så hvis vi lige sætter ind her, vi skal lige finde stedvektoren til T, ja, så er det altså en tredjedel, og så skal vi sige OA-vektor, den har jo koordinaterne A1, A2, og OB-vektor her, den har jo selvfølgelig koordinaterne B1, B2, og tilsvarende C-vektor, den har koordinaterne C1, C2. Og hvis vi så regner ud, så lægger vi vektorer sammen ved at lægge første koordinaterne sammen. Så første koordinaterne, det giver A1 plus B1 plus C1, og anden koordinaterne lagt sammen, det giver A2 plus B2 plus C2. Og et tal ganger vi med en vektor ved at gange det hver koordinat. Så første koordinaten, det bliver A1 plus B1 plus C1 tredjedel. Og anden koordinaten, det bliver A2 plus B2 plus C2 tredjedel. Og det var jo faktisk lige præcis det, vi skulle vise, fordi vi kan se her, at første koordinat, det er altså A1 plus B1 plus C1 tredjedel, og det er også det, der står i sætningen. Og anden koordinaten her, A2 plus B2 plus C2 tredjedel, det er også det, der står i sætningen. Så vi har faktisk nu bevist sætningen, at de tre medianer skærer hinanden i samme punkt, og punktet ligger i forhold 2:1, regnet fra vinkelspidsen, og koordinaterne, hvis vi kender koordinaterne på hjørnepunkterne A, B og C, så kan vi også nemt finde koordinaterne til medianernes skæringspunkt.